Goddag alle sammen, og velkommen tilbage. Jeg håber, at I alle sammen har haft en fantastisk mandag. Vejret har været med os, så det var simpelthen så dejligt. Jeg har selv haft en rigtig, rigtig god mandag i dag. Det vil man bare ønske, man havde nogle flere af. Så, men lad os lige se den her, for lige at vende tilbage til det. Separation Official Trailer 2021. Det burde være en gyser, men lad os lige se den sammen, hvis vi tør. Og så lad os snakke om den imens. Så se med her. Thank you all for coming. If Maggie were here, she'd just tell you all to make yourselves at home. The greatest thing about Maggie was this deep love that she had for Jenny. I'm honest, I could have been a better father. Now I've got to do that. I've got to be great for Jenny. Okay. Okay, jeg ved ikke, om I så dem, men det billede der, det blev bare sådan et sådan klamt ansigt. Allerede der. How you holding up, brother? I can't believe she's gone. How things at home are getting strange. What are you doing? Baby, I can't take Daddy, where do you think Mommy is now? Okay. Okay, det er klamt. Okay, og så står der bare et eller andet væsen på kameraet der, og det er bare sådan noget, det der, føj, siger jeg bare lige. Men ja. Okay. Det var da bare klart. Hvad var det for en ulækker måde at stå på? Føj! Okay. Så det er simpelthen en klovn, der er bare sådan et monster. Det var da faktisk rimelig klamt på den måde, den går på. Men det er lidt sjovt, at det er som om, at den vil ikke have, at faren passer på hende, som om, at den ved, at det ikke vil gå godt. Men det er bare lidt sjovt, at den bare er der. Altså, hvorfor er den? Har vi noget baggrundsviden omkring den klovn? Tror jeg egentlig ikke, vi har. Jeg ved det faktisk ikke helt. Men de oplever, eller jo, det gør de, men hun oplever noget til at starte med, at en fugl flyver ind i vinduet, og ting og sager sker, og hun begynder at tegne på væggen, og sådan her sådan mærkelig attitude og sådan noget. Og hun begynder at snakke med den der klovne dukke, så det burde simpelthen være den, der er i huset. Jeg synes bare, det var sådan rimelig klam på den måde, den kunne gå på loftet. Det var sådan rimelig, kigger man lige og tænker, det der, det går bare ikke. Altså, og den er overalt. Men om den kun kommer frem i mørke, det ved jeg ikke. Men det får vi vel at se. Men ellers synes jeg, den er meget, meget, altså, den er virkelig kastende. Den griber dig virkelig. Fordi, og det gør gyser næsten altid. Det er ikke hver gang, men næsten altid. Men det gør den her, specielt det den der, når der er sådan noget creepy halløj med et monster eller en dæmon eller et eller andet klam klovn, som kan gå med ryggen forbord eller bagbord, og så bare, what? Det er ikke lige det, man har lyst til at se på. Men ellers så, så synes jeg, den er meget god. Jeg er spændt på sådan at se lidt mere om, hvordan moren døde. Jeg kunne forstå på det, det var noget, hun blev kørt ned. Men hvem gjorde det? Får man noget videre det overhovedet? Eller er det bare sådan en, hun blev kørt ned? Så man ved bare ikke, hvem. Men det, jeg håber lidt, man får det at vide, og jeg håber lidt, at den klovn ikke er ude efter faren. Fordi han vil nok gøre sit bedste for ligesom at holde på datteren og beskytte hende og sådan noget. Så jeg tror et eller andet sted, man lige skal finde den der balance omkring det hele. Så det håber jeg lidt, vi ser. Men ellers en super fed trailer. Det synes jeg godt nok. Og det håber jeg også, at I synes. Og hvis det er, I ikke har set den, så hiver lige jeres
med at se den en gang, og så lige gå ind på YouTube og så se den. Fordi ja, den er altså, den er rimelig, den er ulækker. Men ellers, det var lige hvad jeg havde til den der Separation Official trailer der. Og jeg, okay, hvis jeg lige skulle rate den, inden jeg slutter, jamen så skulle jeg nok rate den til en 10'er, fordi du er der bare hele tiden. Der er ikke på hele tiden, hvor man tænker, okay, det er en lidt kedelig trailer det her, jeg kigger væk. Nej, du er der bare hele tiden. Så helt sikkert en 10'er. Men igen, hold om min kanal. Der kommer flere videoer om ikke så længe. Så og indtil da, så må I have det rigtig, rigtig godt. Til vi ses igen. Farvel.